Jeg vil lige komme med et par eksempler, som anhælder brugen af stikprøver. Så jeg kører det første her parallelt med bogen, og det andet det lægger sig op af en stikprøve i bogen. Et eksempel i bogen. Nå, hvis vi ser først på eksempel 328, så tager vi en stikprøve, hvor at vi spørger 200, og spørgsmålet er så, til hvad de er 200, hvad er jeres holdning til gensplejsning? Det viser sig så, at 90 går ind for gensplejsning. Så vi kan nu udregne stikprøvefrekvensen. Stikprøvefrekvensen, det er altså, hvor mange procent af det, der så går ind for gensplejsning. Og det kan vi altså så bestemme som 90 delt med 200, hvilket giver 0,45 eller 45%. Så ud fra denne her stikprøve, der siger vores værdier også altså, at 45% af de adspurgte, de går ind for gensplejsning. Det vi så også videre frem skal, det er jo så at sige, om vi kan sige noget om en større population, eller hvor sikkert er det her i forhold til hele populationen. Vi tager lige et eksempel mere. Det her, det er eksempel 329-ish fra bogen. Jeg ændrer lige lidt i det, sådan så det kommer til at passe med nogle af de opgaver, I skal til at regne. Hvis vi nu forestiller os, at vi har en forsamling. Der er 500 tilbage til stede, 500 personer i en forsamling. I denne her forsamling, der bliver de så alle sammen spurgt, og det viser sig, at der er 100, der vil stemme på partiet AA. Så vi kan altså så finde frekvensen af dem, der vil stemme på partiet AA. Det vil altså så være 100 delt med 500. Det vil sige, at der er altså 0,2 eller 20% i denne her forsamling, som vil stemme på partiet AA. Nu prøver vi så at lave en stikprøve. I denne her forsamling, så udvælger vi 20 personer af de her 500. Så vi laver en stikprøve med 20 personer, som sagt udtaget blandt de her 500. Nu definerer vi så vores stokastiske variabel x til at angive antallet i denne her stikprøve, det vil sige altså, hvor mange ud af de her 20 stemmer på AA. Det vil sige, denne her værdi x, den må altså tilhøre den her mængde, der vil sige, altså enten er der 0, der stemmer på A, der er 1, der er 2, der er 3, eller op til, at der er 20 personer, der stemmer på partiet AA. Så det må altså være en af de her værdier, vores variabel x har, eftersom vi udtager de her 20 værdier. Nu må vi antage, at x så er binomialfordelt med en antalsparameter på 20, vi har en stikprøve på 20, og en sandsynlighedsparameter på 0,2. Altså antalsparameteren, det er jo, hvor mange af det, der vi trækker ud i den her stikprøve, hvor mange af det stikprøven består af. Og sandsynligheden for, at en given person i den her stikprøve stemmer på et partiet AA, det må være 0,2, så det må altså være vores sandsynlighedsparameter. Altså netop vi siger, for hver person, så spørger man, stemmer du AA? Hvis de siger ja, så er det succes. Det gør de med 20% sandsynlighed. Det vil sige, at det er en sandsynlighed på 0,2. Stemmer de nej, det er altså vores fiasko. Det er jo så de resterende 80%, som der er det. Nå. Men nu kan vi jo så skrive vores sandsynlighedsfordeling op. Sandsynlighedsfordelingen, det er så, hvor vi bruger den her binomialformel, som vi plejer. Sandsynligheden for, at den her stokastiske variabel er lige med R, det vil sige sandsynligheden for, at der er
R af de her 20 personer, som stemmer på partiet AA. Det kan vi så skrive som binomialkoefficienten, som skriver 20,R, gange med sandsynligheden for succes, det vil sige 0,2. Det opløfter vi det antal, som altså antal succeser, vi har. Så ganger vi med 1 minus 0,2. Det er altså vores sandsynlighed for fiasko. Og det vil jo så være fiasko i 20 minus R tilfælde. Så vi opløfter i 20 minus R. Nu kunne vi så for eksempel bestemme, hvad er sandsynligheden for, at der er 3, der stemmer på partiet AA. Så kan vi jo skrue op. Vi sætter altså A eller 3 ind på R's plads her, så vi får 20, 3, 0,2 opløftet i 3. gange, 1 minus 0,2 opløftet i 20 minus 3. Det her, det kan Mabel godt lide at udregne for os, og skal jeg se, jeg fik det her til 0,19, eller altså at der er 19% sandsynlighed for, at der i denne her stikprøve med 20 personer, vil være 3 personer, der taler, eller der stemmer på, på partiet AA. Lige en lille detalje, når I skriver det her ind på Mabel, så her, der skal I huske at skrive gange. Det giver nogle gange nogle forkerte resultater. Mabel begynder at se det som en eller anden funktion, man laver her, altså, hvor den så begynder. Ja, jeg ved ikke præcis, hvad der sker, men den læser det i hvert fald forkert, hvis vi ikke har det her gange foran parentesen. Så husk at sætte et gangetegn her, når I skriver det ind i Mabel. Vi kunne også stille spørgsmålet på en lidt anden måde. Vi kunne sige, hvad er sandsynligheden for, at 40% i stikprøven stemmer på partiet AA? Og så rykker jeg lige op igen her. Okay. Hvis 40% skal stemme på AA, så er det altså 40% af de her 20 personer. Så kan vi jo sige, 40% af 20, det er jo så 0,4 gange 20. Det er lige med 8. Så vi skal altså nu finde ud af, hvad er sandsynligheden for, at der er 8 personer, der stemmer på partiet AA. Så sætter vi igen ind i formen heroppe, altså vi sætter 8 ind på R's plads. 20, 8, 0,2 opløftet i 8 gange 1 minus 0,2 opløftet i 20 minus 8. Får vi Mabel til at regne det her ud, så får vi, at der er en sandsynlighed på 2,8% for, at vores stikprøve, at der vil være 40%, der stemmer på partiet AA. Det vi så skal se på nu, eller vi arbejder frem mod, det er, at vi skal se på de her konfidensintervaller. Vi skal altså kunne sige noget om, hvor sandsynligt er det, at der er sket en ændring i tilslutningen af et parti. Lige nu har vi set på den samme forsamling, så der ved vi ligesom, at der er 20%. Men hvis det er, at de her personer nu kunne have ændret mening undervejs, hvad er så sandsynligheden for, at der nu er, eller hvor sandsynligt er det, at der nu er 40%, der stemmer på partiet?